En gang tog jeg til Arktisk for at fiske, og det var en rigtig god idé, fordi jeg blev stinkende rig. Især da jeg begyndte at fange gravide guppyfisk. Men fisker du for dybt, begynder tingene at gå helt galt. Og vil du være med til at fiske YouTube-algoritmen, så like videoen, tryk på subscribe, smadre klokken og smid en kommentar med, hvornår du sidst var ude at fiske. Hvad? Er der bid? Der var ikke noget som helst bid. Jeg føler lidt, jeg bliver snydt her. Så sidder jeg midt ude på indlandsisen og fisker for at vide, der er bid. Og så er der ikke engang bid. Eller hvad? En gammel støvle! Hvad kan jeg få for en gammel støvle? $10 eller et eller andet. Jeg har nu $25 og sådan noget. Åh nej, solen er ved at gå ned. Jeg har sådan lidt på fornemmelsen, at jeg skal bruge solen til at fiske en gammel støvle til. Hvad skal jeg bruge de her gamle? Okay, fair nok. Så længe der er nogen, der kører dem for $10, så gør det mig faktisk ikke noget. Så fanger jeg masser af gamle støvler. Men velkommen til Versingers video. Jeg er Versinger. Det her spil hedder Beneath the Surface, under overfladen. Jeg sidder sådan og tænker, hvorfor er der så mange gamle støvler ved Antarktis? Hvor jeg er ret sikker på, at det er deroppe, jeg sidder i hvert fald 71 grader nu. Åh, min første fisk! Jeg har $65 lige nu, og jeg kan faktisk få opgraderinger. Jeg kan opgradere, så jeg får linen hurtigere ned. Jeg kan få en bedre krog. Eller jeg kan få en længere line. Og jeg tror, vi skal lidt længere ned, så lad os lige få opgraderet der. Krogtype, lad os opgradere den. Og så farten også. Og så har vi faktisk brugt alle vores penge. Okay, det har jeg ikke lige helt regnet med, men det er fair nok. Hvor langt ned kan vi komme? 10 meter? 10 meter! Åh, hvad fanger vi ned på 10 meter? For der er i hvert fald bid. Åh, vi fanger flere støvler. Er det her, det er en støvlelosseplads eller sådan noget? Ja, vi sidder og fisker vi. Og så lige en fisk i ny og næ. Så lad os lige få opgraderet linen, så vi kan få den endnu længere ned. Jeg ved faktisk ikke, om det er det, der er det gode, eller om det er det at få linen ned, der er det gode. Men lad os få længere ned, så kan det være, at vi til sidst skal fange en hval. Jeg fangede en radio! Åh! Den virker faktisk. Det havde jeg faktisk ikke regnet med. Om fair nok, så har vi en lille jam, mens vi sidder og fisker her. Hvad i alverden er det? Ja, det er en pufferfish. Vi får penge for den, og vi kan opgradere linen. Så lad os få gjort det, så vi kan få fisket endnu længere ned. En arktisk laks. Jeg kunne tage hele vejen til Japan og tilbage igen. Okay, der er ikke været med noget som helst at gøre, men vi kan opgradere linen til at få endnu længere ned. Så det gør vi. Jeg tager efterhånden faktisk ret lang tid at få linen ned og op igen. Så måske skulle vi også til at spare lidt op til at kunne få linens fart op og ned. Åh! En gravid guppy! Okay. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har set en gravid guppy, men der ligger simpelthen en gravid guppy og spytter en guppy ud, mens den er gravid og giver mig penge. En til! Ja, ja. Tag, giv mig flere gravide guppyer. Det er da sådan, jeg skal tjene mine penge. Det er bare ved de der gravide fiske der. Jeg skal have nogle flere af dem. Hvor der får, er det 25 meter, jeg får det? Jeg har fundet en svamp. Svampebob firkant. Okay, vi skal have opgraderet farten på vores line, fordi jeg synes, det tager lidt lang tid at tage den ned og op. Så. Men 25 meter ser ud til at være et godt sted, fordi jeg håber i hvert fald, jeg kan få nogle flere gravide guppyer. Jeg får bare svampe. I det mindste får jeg da ikke støvler. Hey, en gravid guppy mere. Sådan der. Og prøv lige at se, hvor hurtigt det går, når jeg skal hive den op og se, hvor glad jeg ser ud. Hey, og en arktisk laks. Og lad os lige få opgraderet, så vi kan endnu en gang gå endnu hurtigere med den her line her, fordi det er nok det, der tager allermest af min tid. Og lad os se, hvor stærkt det går nu, mand. Åh, så bliver der bare hævet gravide gobbier op. Så ned igen, så skal vi have en til. Vi har nu 3 gravide gobbier. Det er super godt, det her. De tjener mig ekstra gode penge, så jeg ikke behøver at lave noget som helst. Sådan. Jeg kan bare sidde FK, basically, hvis det var det, jeg ville, men det er faktisk ret sjovt at fange noget. Jeg ved ikke, om det er noget, vi skal tale om. Alle de der gravide gobbier og sådan noget. Jeg synes i hvert fald, vi skal opgradere vores krog. Og så kan det være, at vi kan finde noget federe end gravide gobbier. Kan jeg huske dengang, vi fik støvler? Jeg ved ikke helt, om jeg synes, det er federe at få støvler end gravide gobbier. Lad os få opgraderet vores line her en hel del gange, så nu er vi helt nede på 50 meter. Og nu tager det faktisk et godt stykke tid at få linen ned. Og det tager et godt stykke tid at få den op igen, men vi har lige fået bide, og vi har fået en golden gravid guppy. Let's go. Når noget er golden, så er det som regel langt bedre end normalt. Kan jeg vide, om man kan få en diamond eller platinum gravid guppy? En anchovy. Lad os opgradere vores hook type og kom ned i vandet igen. Og se, hvad vi så får på grund, når vi har en ny hook type. Der er anchovy. Men lad os komme dybere ned så. 55 meter. Jeg ved ikke, hvem det er, der køber alle de der guppyer, som vi sælger til synlæderne, men der er nogen, der køber dem, så det klager vi ikke over. Og prøv lige at se der, hvordan pengene bare tigger ind med alle de guppyer, der ligger og spytter små baby guppyer ud. Sådan der. Men hvad vi måtte finde nede på 80 meters dybde? Det finder ud af lige om lidt, når det er. Jeg har fået bid her og trækker linen hele vejen op. Og vi finder en valros, som er helt død. Den ligner også lidt en baby måske. Like den her video, hvis du vil købe min døde valros. Baby valros, eller hvad den anden er. 100 meters dybde. Hvad fanger vi mon hernede? Lad os få finde ud af det. Vi hiver den op. Ja, stadig flere døde valrosser. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg har det med det. Jeg kan godt lide valrosser, sæler og søløver og alle de der. Hvad? En deep sea jelly. Den har jeg ikke lyst til at spise. Men jeg sælger den i hvert fald. Jeg synes, det er lang tid siden, jeg har fået en guppy op. Jeg føler lidt, at jeg ikke rigtig tjener nogen penge på de der deep sea jellies og valrosser. Jeg vil hellere have guppyer, der ligger og spytter flere guppy baby ud, som jeg så kan sælge og så tjene flere penge på. Det er hele min investering er lagt i guppy aktier. Vi har maxet vores hook type ud. Det er nu en pro hook, vi har. Sådan. Et kassettebånd. Jeg ved, om vi kan få en ny sang på, så. Den lyder da ny, den her sang, gør den, ikke? Den er også rimelig meget jam.
Ja, det her, det var jeg viber. Men uanset hvor godt soundtracket nu end er nede på den radio der, så er der ikke noget bedre soundtrack end lyden af Gobby, at der bare spytter babyer ud. For det er lyden af penge i mine ører. Jeg venter bare på, at jeg lige pludselig hiver en eller anden beluga-valer op, eller en af de der... vent, hvad er det? En mærkelig ting, som er en del af en maskine måske. Det ved jeg ikke. Vent, fik jeg endnu en... Jeg fik en skorsten af den der ting der nu. Kan jeg tænde den? Kan jeg starte den? Hvad mangler jeg? Noget brændstof af en art? Kan jeg fange det ned på bunden her, 125 meter? Jeg siger jo lige den op, og så finder ud af det i hvert fald. Ja, okay, bare endnu en jelly. Vampirotoothus. Legenderne siger, den kom fra helvede af. En eller anden form for blæksprutte, som hedder noget med vampyr i hvert fald. Okay, fair nok. Den gav os penge. Det er havdyr, jeg aldrig nogensinde har hørt om. Men det kan jo godt være, at de så eksisterer alligevel. Der findes rimelig mange dyr, jeg aldrig nogensinde har hørt om. Og det betyder jo ikke noget, hvis de ikke eksisterer. En mærkelig hat. Kan jeg tage den på? Det kan jeg. Men hvad med de støvler, jeg fangede? Hvorfor har jeg ikke taget dem på? Du har haft rimelig mange par støvler på, så. Golden Gobbies ved 50 meter. Der skal vi ned. Og det, jeg får hook på lige med det samme. Ja, ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har tænkt på tidligere, at jeg ikke behøver Max Snud. Men det fungerer super godt lige nu, for jeg får rigtig mange af de der Golden Gobbies her på 50 plus meter. Og der er bare krog på lige med det samme, at den rører der nedad. Pengene vælter bare ind, og jeg har flere Golden Gobbies, der er gravide, end jeg har de almindelige gobbies. Og lad os lige få opgraderet en masse, så vi faktisk kan komme helt ned i bunden nu. 140 meter. Lad os tjekke, hvad der er nede på 140 meters dybde. Jeg håber, der er nogle flere ting til min ovn. Måske et lille hus eller et eller andet. Der var faktisk en ting til den. Et hatchery. Men kan jeg så putte ting ned i der? Og så kan jeg lægge et eller andet ud. Måske noget, der er noget værd. What? Der kom en gravid gobby ud af den der maskine lige før. Den blev bare spyttet ud, og så landet herovre. Det er noget værd. Der kom en til. Så nu kan jeg bare vitterlig stå FK, og så laver den der, den laver ting, som laver penge til mig. Det tror jeg ikke, man kan klage over. Og vi har maxet farten for, at vi kan få lige ned. Jeg ved, hvad max dybde er. Det finder vi ud af. Prøv lige at se, hvor hurtigt fyren er. Bare river det der hjul ind, så det bare flyver op, mand. Og på 175 meter dybde finder vi en eller anden lanternefisk. Wow. Okay. Men hvad finder vi så på 180 meter dybde? Jeg håber snart, vi får en val. What? En ål? En moray-ål? Den har lige spillet en golden gobby ud, den der. Så den spytter også nogle gange golden gobbies ud. Det kan vi ikke klage over. Nice. Vent, hvad er det der? En isterning med os, der sidder inde i og fisker, eller hvad? Det virker rimelig sås. Hvad er det, vi er ved at finde? Få dernede på de der dybder der. Hvad er det, der lever nede på 210 meters dybde? Det begynder efterhånden at blive en lille smule mærkelig, og jeg har lagt mærke til, at solen faktisk ikke er stået op i rigtig lang tid. Det er endnu en mærkelig havfrue. Og det er faktisk totalt nat nu, og har været nat i ret lang tid. Skal vi nå til vinterhalvåret heroppe? Uanset hvad, så har der været snestorm lige siden vi startede. En arktisk terne. Hvad er den anden så dybt nede? På 230 meter dybde er vi nede på nu. Fanget den med 225. Jeg er ret sikker på, at fisk hører til i luften, og ikke 200 meter nede i vandet. En gammel dims. Solen! Har jeg fanget solen? Så det var dernede, den var. Kommer den så tilbage igen, eller hvad? Så har vi alle tre maxed out nu. Vi er på 250 meter. Jeg ved ikke, om jeg skal hive. Det er fordi, jeg føler lidt, at jeg hiver af mig selv her nu lige nu. Okay, jeg hiver. Hallo? Tak, fordi vi spillede. Men prøv at høre. Det her spil, der er et easter egg. Hvis man skriver lionel.exe, så sker det her. Så lad den sådan, som om, at der er et eller andet spil, der bliver installeret. Is Lionel Snow? Hallo? I'm recording this because I've... This is crazy, right? Nej, bare tal til mig. Der er en kant her. Okay, det er det faktisk en lille smule spooky, hvis I spørger mig. Der er en kant mere her. Der er også noget her. Test floor drop. Skal jeg gå den vej? Der er noget dernede. Okay, jeg kan ikke gå ud over kanten. Okay, så der står test floor drop. Så lad os prøve at gå den her. Jeg faldt ned. Alien enemy. Nej, tak. Jeg skal ikke hen til alien enemy. Put secret here. Jeg må lige komme ind til hemmeligheden. Okay, der er ikke nogen hemmelighed der. Det her ligner, der har været et eller andet hamsterbur eller kaninbur eller sådan noget. Fortsæt ned i grotten her. Der er meget mørk. Og fuld af alien enemies. Alien enemy mere. Det her spil er lavet af en person, der har lavet en masse andre spil. Og det snakker han om. Og han snakker om, at det spil, som vi lige har spillet med at fiske... Eller det ved jeg faktisk ikke, om han snakker om. Men det ved jeg, at det her spil... Hvor det er, vi lige har spillet med at fiske, er et minigame inde i et andet spil, han også har lavet, der hedder The Hex, som jeg ikke har spillet, så jeg aner ikke, hvad det er, der foregår lige nu. Og jeg ved ikke, om jeg bør vide, hvad det er, der foregår lige nu, men lad os hoppe ned her i hvert fald og finde ud af nærmere, hvad det er, der egentlig foregår. Hvad skal det der forestille? Kage af en art? Jeg kan ikke se det, men det der ligner kister. Root Beer Tender. Hvem han så end er. Det var det. Tak fordi I så med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I godt kunne lide den. Og så ses vi ellers bare i næste video. På gensyn. Hej hej. Okay, det var lidt klamt det der.